And I work 7 days a week to give you all my money. And that's why you are my pride and joy. Morgen, en god stærk kop kaffe skal der til. Og varm er den også. Fantastisk. Det er i dag blevet søndag. I går var det vores teamdag, som gik rigtig godt, synes jeg. Det var rigtig dejligt at se. Se dem alle sammen, og en hyggelig dag hernede i det sønderjyske. I dag er det lidt personlig træning, den står på, og så skal jeg se, om jeg selv kan få trænet lidt. Jeg kæmper stadigvæk med alle de her små skader, jeg har snakket lidt om, og jeg troede egentlig, det gik lidt bedre, men det gør det sådan set ikke rigtigt. Min fordømte golfalbue, den bliver ved med at irritere mig. Jeg har ikke rigtig lavet så frygtelig meget arbejde her i januar måned, men den er faktisk ikke blevet bedre af det, så det undrer mig lidt, og begynder at blive sådan lidt småirriterende. Så er der nogen, der har nogle gode råd omkring sådan en, så tag endelig fat i mig. Alle råd modtages med kysshånd, så er der nogen, der ved noget, så endelig kan lyde fra jer. Det lykkedes sammen at få trænet lidt. Ikke fuld skrald, det var sådan set heller ikke planen, men det lykkedes at få kørt lidt underkrop på en god måde, og kroppen havde lyst til at lege med, så det var rigtig dejligt. Skal jeg lidt mad, og det er koger for fuld skrald. Det skal være lidt pasta, har jeg bestemt mig for. Med lidt æg. Så må vi se, hvad jeg ellers har lyst til at smide på panden. Jeg tager lidt af det her wokblanding og smider i også, som vi lige svitser lidt i noget kokosolie. Så 2-3 æg ud oveni. Det bliver høj klasse. Den her kan vi ikke undvære, det ved I. Så kom der også lidt æg i. Nu begynder det at ligne noget. Så tror jeg bare, at vi lige skal vente lidt på det pasta der. Så fik vi det bikset sammen. Det ser sgu da meget lækkert ud. Det er i hvert fald fyldt med energi, og det er lige hvad vi har brug for.